Jeg hedder Clara Davergrusen, og jeg kommer fra Welcome to Denmark, som har arrangeret dagens protest. Jamen, det er en mindre støtte demo for den større aktion, der har været i dag ude ved Roskilde Flyveplads, hvor vi har protesteret imod og forsøgt at stå i vejen for at forhindre en tvangsudvisning af en meget stor gruppe afghanske asylansøgere. Men som ikke har kunnet få asyl, eller hvad? De har fået afslag på deres ansøgning om asyl, ja. Og så skulle de tvangsudvises? Og de blev tvangsudviset som sådan en masse tvangsudvisning i dag. Og det ved vi, fordi vi har haft kontakt til nogle stykker af dem, som har haft kontakt til hinanden. Hvordan foregik selve udvisningen så? Ja, jamen altså, aktionsforløbet i dag er forløbet sådan lidt blandet. Det har været, vi tog til Roskilde Flyplads tidligt i morges med en større bus, og stod klar der og havde folk på forskellige poster, blandt andet ved Ellebæk, hvor de afviste asylansøgere bliver varetægtsfængslet. Det er et asylcenter nærmest? Ellebæk er faktisk et udvisningscenter, eller fængsel, et varetægtsfængsel for afviste asylansøgere. Men hvorfor tog I til Roskilde? Det gjorde vi, fordi at før, når der har været tvangsudvisninger, som er blevet foretaget med militære fly, når det er en større gruppe, så er det urealistisk, at det bliver foretaget med et charterfly, som man ellers tit ville gøre. Og derfor antog vi, at det ville være et militærfly, og det har altid tidligere været fra Roskilde Flyplads, når det har været med militærfly. Og derfor så placerede vi os der. Så de skulle flyves ud af landet, simpelthen? Det bliver det, når de bliver tvangsudvist. Ja, som rent faktisk med almindelige charterfly. Okay. Og det forsøgte vi så at stoppe ved at være på plads derude. Og det gik egentlig på mange måder rigtig godt, men det er svært. Når de første er varetægtsfængslet, så har de ligesom, tager politiet, hvad skal man sige, overtaget på situationen. Vi havde en bil til at følge efter den bus, der førte dem fra Ellebæk mod en lufthavn. Men der havde vi været på flyvepladsen i lang tid, så politiet har haft lang tid til at kalkulere med, hvad vi ville gøre. Men altså, I kunne vel heller gøre andet end bare forsinke det så? Nej, vi kunne ikke gøre andet. Altså, det var også et offentligt modsvar, ikke? Og et forsøg på at vise vores utilfredshed og protestere imod den her form for behandling af. Så det var mere sådan en manifestation, end der var tale om en eventuel befrielsesaktion? Ja, man kan sige, at en befrielsesaktion er svær. Størrelse. Det er ikke som sådan det, vi arbejder med, når vi laver aktioner imod tvangsudvisninger. Så laver vi nærmere forhindringer af tvangsudvisninger. Man kan stille sig i vejen for det. Man kan bede passagerer på flyet for eksempel om at protestere imod det og sådan ting. Og det er sådan nogle greb, vi har arbejdet med, når vi protesterer imod det her. Ja, fordi det er jo ikke noget, der på nogen måde kan ende med, at de så får asyl alligevel. Det gør det faktisk en gang med. Sjældent. Men vi har eksempler på nogle sager, hvor vi har været ude og protestere imod tvangsudvisninger, og hvor sagerne så er blevet genoptaget i retten, da de er kommet hjem, og dommene faktisk er blevet omstødt. Et brødrepar, som fik ret meget opmærksomhed for et par år siden i politikken, blandt andet, som stadig er i Danmark og fungerer godt her nu. Yes. Og nu demonstrerer I foran, jeg ved ikke engang, hvad hedder ministeriet her? Kalder det udvisningsminister. Ja, men det hedder, er det flygtninge indvandrere? Det hedder udlændinge, bolig og et alt muligt træ. Kan du? Udlænding og integration. Okay. Der er bare mange navne. Udlænding og integrationsminister. Og så demonstrerer I nu her? Ja, og vi slog den her demonstration op for nogle dage siden, da vi planlagde udvisningsdemonstrationen, fordi vi godt vidste, at vores protest imod selve tvangsudvisningen ville højst sandsynligt blive mere symbolsk, end vi ville have mulighed for at stoppe den, og så ville heller ikke vide, hvor lang tid vi skulle sidde på flypladsen, alt efter hvornår de valgte at rykke de flygtninge, som det drejede sig om. Men der er jo mange, der synes, at det er urimeligt, at man tvangsudviser folk. Hvorfor er der så 1.000 demonstranter her? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg har lidt det samme, tror jeg. Det er også mit spørgsmål. Jeg er en af det. Tak.